kalder man en ko uden ben? Jordbøf. Hvad kalder man en boomerang, der ikke kommer tilbage? En pind. Det der, har du hørt en vits? Altså, jeg har hørt mange, men jeg kan ikke huske. Så hørt sandwich. Hvor er jeg sjov. Nej, der er sådan noget, jeg der. Prøv at slække dig selv i øjet. Jeg ramte! Hvad kalder man biler i flertal? Det ved jeg ikke. En kø. Haha. Jeg har læst i det avisen. Har du en vits? Ja. Har du en vits? Okay, det er også må jeg høre. Hvad siger fodgængere til bilisterne? Okay, kan jeg tænke lidt igen? Det ved jeg ikke. Hvad siger de? Den er forkert. Jeg prøver det igen.